Ja, ja. Ja, ja. Du er bare glad for mig. Hvorfor Broholmer? Er det ikke, så skal man indgå i alle mulige autoprogrammer og alt muligt, ikke? Jo, Eller det... men hende der steriliserer. Okay. Det er noget med, at den kun er været en 12-15 år gammel, nyskabelsen af racen. Ej, det startede i nogle 70. Okay. Men hun fik cancer der. Okay. Så kan man jo ikke. Nej, så er hun diskvalificeret går ud fra. Nej, altså, det var hun så i forvejen på grund af hendes tænder. Okay. Men der havde hun lavet et valg. Men så var hendes tænder ikke okay alligevel. Og så fik hun cancer. Hej, Bobo. Ja. Men så, det var jo underlivet, så de var nødt til at fjerne det hele, det var derfor. Ja. Idun, du skal ikke gå. Okay.